Så er den i gang, og selvfølgelig have en energidrik. Du kører den energidrik her klokken 4. Det er prep. Ja, det er prep. Sådan er det jo. Jeg er på vandtoget. Du er på vandtoget. Jeg er på moner og vape. Så det er prep-toget. Den helt dyre. Nå. Ja. Nå, nu skal vi... Vi er jo startet her, ja. Fordi vi jo gerne vil snakke lidt. Prøve at komme ud med vores klogskab, ikke? Ja, vi vil prøve i hvert fald. Vi vil prøve at komme ind på vores egen udvikling. Hvad vi laver, og komme ind på shows, der er. Vi vil prøve at sprede lidt mere et ord omkring bodybuilding, sådan generelt også ude fra USA, sådan hvad der sker sådan generelt ude i bodybuilding-verdenen, og komme ind på vores eget, og hvordan vi gør tingene. Vi vil også prøve at gøre jer klogere på forskellige emner, som det kan være at tage Q&A's. Men det her det er jo ligesom episode 1, så det bliver ligesom, hvor vi vil komme lidt ind på, hvem vi er som personer, og hvad vi vil med den her podcast, og sådan fremadrettet. Og det er jo også, hvad vi blev enige om, det er det her med, at du ved, vi synes, der er mange podcasts derude lige nu. Men jeg synes sgu ikke rigtigt, der er sådan... Jeg synes ikke, der er nok bodybuilding inde i det. Mm-mm. Vi synes, der mangler lidt på det marked, sådan, hvor vi har tænkt os at snakke lidt om shows. Vi har tænkt os at snakke om de store amerikanske shows, måske også tage nogle af de her lidt mindre danske shows, meget mindre. Men altså gennemgå de her store amerikanske shows og prøve at lære lidt, komme ud med tingene til folk, hvad der sker rundt omkring i verden, så det ikke kun drejer sig om lille Danmark, ikke? Fordi tit, når man skal have nogle nyheder for, hvad der sker ude i bodybuilding-verdenen, er det jo på de her amerikanske sociale medier. Der mangler måske et perspektiv her fra Danmark af, hvor man også kan få det indsigt. Og fordi vi begge to er så passionerede, og vi elsker det, lige præcis. Noget vi bare sådan dyrker bare for sjov. Lever næsten undervist for bodybuilding. Det er sådan, fra man står op, til man går i seng. Altså alt er struktureret. Vi vil ligesom prøve at give vores indblik på lidt omkring det hele. Helt klart. Jeg plejer at sige til normale mennesker, at jeg lever deres værste mareridt. Det er bare hver dag er den samme dag. Og det er sådan, jeg kan lide det. Du ved. Ja. For jeg står op klokken 7 om morgenen, til jeg går i seng klokken 9:30 hver dag. Og det er den samme dag. Stort set dag ind og dag ud, ikke? Det er vitterligt bare stå op, krydse sin boks af, som man gør fucking dag ud. Og så gør det igen dagen efter. Og den eneste forskel, der vitterligt er, det er om det er en træningsdag eller en hviledag. Der kan være lidt forskel på maden. Ja, præcis. Det er træningen, men ellers så er alt det samme, ja. Ja. Det er sgu det, der gør en god bodybuilder. Og der er også en grund til, at vi begge to bare laver progress hvert år, ikke? Ja, eller vi prøver i hvert fald. Vi gør jo vores for det. Der er sgu ikke noget, vi ikke prøver. Så hvis ikke det lykkes for os, så tror jeg, det er generne, der er noget galt med. Ja, sådan er det jo. Vi har ikke alle sammen de der Sam Sulek-gener, der bare vokser på sociale medier, eller Samson Daude. You name it, bare bliver kæmpe. Vi kigger ikke bare på en håndvægt, så vokser vi, desværre. Nej, desværre. Der skal lidt mere til. Vi er ikke faldet i den anabolske gryde, så da vi var små, kan man sige. Nej, det kommer sgu først senere. Det er også sjovt. Skal vi også komme ind på, hvad vores podcast vil hedde? Altså, det kan vi også tage sådan en introduktion. Ja, vi har jo leget lidt, men jeg tror, vi er kommet frem med noget, ikke? Ja, og så må vi se, hvad folk siger til det, om de også synes, det kan et andet, eller om det er bare, hvad fanden snakker vi om? Men vil du fortælle, hvad vi tænker podcasten vil hedde? Nu hænger du mig ud, men altså... Ja, det var det. Vi har jo valgt, den skal jo hedde en mellemsættende. Det er vi i hvert fald ret enige om, at det skal den hedde. Men så mellemsættende en bodybuilding podcast. Ja. Er sådan det, vi kommer mest frem til. Vi synes, der var meget god. Hvad var vi sagde, den skulle hedde som forkortelse? MSP. Kan du huske det? MSP. Lige præcis. Mellemsættende podcast. Så det er et udtryk for, at det er mere end bare sådan, bare træning. Vi vil også komme ind på kost. Vi vil komme ind på sådan generelle rutiner, man kan optimere. Søvn. Og også det her omkring shows, vi vil komme ind på. Vi vil prøve at dække nogle af de shows, der kommer i fremtiden. Vi vil også sådan ud over shows, opdatering ud for bodybuilding.
et eller andet med nogen, der har skiftet coach, eller skifter til en anden klasse, eller komme ind på de forskellige nyheder, men vi vil også prøve at have lavet nogle Q&A's i fremtiden, hver der kommer ind hjem, så prøve at tage nogle flere emner op, og prøve at, ja, og så vil vi også hver uge prøve at give et indblik på, hvordan vores proces er. Nu er vi heldigvis 2 meget forskellige steder. Jeg er på prep lige nu, og er lige omkring 7,5 uge ude, og Ja, jeg har været, nu er det så 13 uger inde i off-season, og det er så 19 uger post-show for min næste konkurrence. Så vi er meget vidt forskellige steder. Jeg er tungeste nogensinde. Du er det letteste, du har været i mange år. Ja, det er i hvert fald lang tid siden, jeg har været. Jeg vejede i morges 94,8. Det er ikke den laveste vægt, jeg har haft på prep, men jeg har også lige haft high day i tirsdag og onsdag. Fra i går for at veje 96,5 til i dag at veje 94,8. Sådan okay droppet, og nok skal også droppe også igen i morgen. Det bliver super lækkert. Om lynhurtigt. Jeg var jo i Sverige med min forlovede her i mandag til søndag. Jeg vil ikke sige, at jeg gik amok i mad. Jeg spiste sådan 3 måltider af planen. Jeg er jo stadig lidt ramt efter det her show med maden. Jeg er stadig glad for mad og sådan noget. Og det var også nice at være lidt så langt inde i off-season. Og der gik jeg jo også lige fra 108,8 til 112. Ja. Så, men nu er jeg allerede nede på 111, og så i morgen var jeg mindre, det ved jeg. Så. Det er bare væske, der bare sagt mine kinder, altså jeg kan godt huske det selv dengang, det var altså fuldstændig voldsomt, altså bare jeg fik lidt off, altså bare hvis jeg ud og spise sushi, altså jeg kunne bare sådan mærke, mens jeg sad og spiste. Jeg kan bare se mine fingre og min aura-ring, du ved, jeg var nødt til bare at tage den af, fordi jeg væskede bare helt. Det var helt sindssygt. Du ved, man kan bare mærke, skoene sidder tættere og tættere, og du ved, sådan, man begynder bare at få ondt i fødderne. Ja, det er reelt blevet et problem for mig. Sådan, normalt siger man, at man skal have off-season tøj, og man skal have noget tøj til, når man cutter. Man skal åbenbart også have fucking sko til, om det er en off-season, eller man er på prep. Altså så sådan vitterligt. Jeg har vitterligt en sko. Hvad siger du? Bare kom. Nå, jeg siger, jeg havde vitterligt et par sko, dengang jeg begyndte. Jamen, dem kunne jeg godt passe, og så gik jeg i off-season, og så kom jeg op og veje de her, jeg peakede på 115,5 cirka, og jeg kunne vitterligt ikke passe de sko. Jeg er nødt til at købe et par kæmpe sko i størrelse sådan 45, og nu kan jeg passe alle mine sko igen. Det er bare sådan, fuck, det er luksus, mand. Ja, alle sko, der sidder lidt tæt, det kan man lige så godt opgive i off-season. De kommer ikke til at sidde godt. Det kommer til at gå ondt i fødderne. Ja, præcis. Men inden vi plafrer alt for meget, så synes jeg også lige, vi skal tage sådan, hvem vi egentlig er. Ja. Hvad vi har ikke opnået, men du ved, sådan, hvad vi vil opnå i fremtiden. Sådan noget, ikke? Så jeg ved ikke, om du vil starte? Det kan jeg. Skal vi bare give en helt stor introduktion, så også på, hvad vi hedder. Jeg hedder Mads, og jeg er fra Aalborg. Vi er 2 forskellige steder. Det er vi også. Til dagligt, der studerer jeg fysioterapeut, og jeg er lige begyndt her på første semester. Ved siden af, så har jeg så mit coaching, jeg laver, som jeg er i gang med på at opbygge lige så stille i siden af med min fys her. Så der tager jeg en masse kurser og prøver hele tiden at blive dygtigere ind på det parameter. Og så, ja, jeg er 22 år gammel, og lige nu, der er jeg i prep til mit allerførste show nogensinde. Så det glæder mig super meget til at stille op her den 3. maj til et regional show i Svendborg. Så hvis I ikke skal noget den 3. maj, der er fed weekend, kom ned og se noget bodybuilding show. Se nogle store drenge, forhåbentligvis. Nu må vi se. Hvad skal du stille op? Men jeg stiller op i klassisk fysik. Så min vægtgrænse er 98,4, så den er vi nede under. Så der er vist ingen stress. Der skal bare bygges noget masse. Men det daglige, ja, så har jeg coaching ved siden af og læser fys. Så træner jeg rigtig meget. Går meget på min kost og ja, lever bare bodybuilding med meget struktureret. Lige pt. Er inde i det her prep, hvor jeg vågner ekstremt tidligt. Den lille, når klokken nærmer sig 5, jamen, så kan jeg allerede vågne første gang, hvis der bare er en anden lille lyd udenfor, og så kan jeg bare ikke sove igen. Men for heldigvis der ikke de 8 timer, vi går i seng klokken 9, så vi er meget struktureret på os ting der. Men ja, så det bliver mit første show, debut. Og så planen efterfølgende, det er jo egentlig at lige at se, hvad der er, om jeg skal prøve at få noget erfaringer til en pro-qualifier. Det har jeg snakket med min coach om. Vi har begge to den samme coach, kan vi så komme ind på. Vi er begge to ved EE Coaching, Emil Eriksen. Ja, ham har jeg været ved siden, det må være
snart 2,5-3 år, tror jeg snart. Jeg kan huske første gang, vi var nede ved ham, det var til et seminar, han holdt i Aarhus, hvor han så prikkede lidt til mig, og så jokede vi lidt og sådan noget til hinanden, og så efterfølgende så tog jeg fat i kontakt med ham, og så startede vi op. Og så var planen faktisk, at jeg skulle stille op til DFNA 2025, men så da vi kørte, så var vi en lille slags prep, hvor vi lige prøvede det af, så var jeg sådan lidt, jeg synes sgu ikke DFNA, det er mig, og det var ikke det look, jeg søgte, og ville gerne prøve lidt andet, så jeg valgte at hoppe i gryden, kan man vist godt sige, da vi var færdige med mit minikot her. Og så siden det har målet været, at vi skulle stille op her 2026 til foråret. Det er mit allerførste show, som jeg nu er 7 uger. Så ja. Altså, vi har jo lidt den samme historie. Jeg er udlært kok. Har ikke brugt det til en skid. Blev udlært, tager 4,5 år her i Danmark. Men man kan sige, så får jeg jo lidt indblik i noget kost og ernæring. Og ikke fordi du skal bruge det til så meget i kokkefaget, men det kunne man vælge som valgfag, så det har jeg selvfølgelig gjort. Men ligesom da jeg startede på det, blev jeg grebet af det her træning. Jeg hedder Kalle, forresten. Kalle Hasselbalg på Instagram også. Men ja, så lært kok, så har jeg faktisk siden med det ikke rigtig arbejdet med det. Jeg har været hos Emil i næsten 4,5 år. Nu kan jeg så stolt sige, at jeg nok er den ældste af hans klienter. Alle andre har hoppet fra over tiden. Så nu tror jeg faktisk, at jeg er hans ældste klient. Så 4,5 år med ham. Og igen, lidt samme historie som dig. Jeg havde været hos ham i et års tid, og vi havde kørt et kort. Og jeg havde planer egentlig om måske at sådan, gå en lille off-season og så starte prep til DFNA. Men ja, så indså jeg egentlig, det var heller ikke noget, der var særlig grebende for mig at være stillet op naturligt. Jeg er en meget høj gut, jeg er 1,90. Så for at fylde ud naturligt der, så skal der eddermame meget arbejde til. Så jeg valgte, som dig også, at hoppe i den anabolske gryde i stedet og sige, hey Emil, vi vil køre naturligt, hvad du har glemt det. Og så, ja, så hoppede vi på i stedet. Og så har jeg jo bare levet det siden. Jeg stillede op her til min første konkurrence 2. november sidste år. Classic Fysik også. Jeg er både junior, og jeg tog Open. Jeg kan jo lige så godt sige, at jeg fik klø. Desværre ikke helt den pakke, jeg havde håbet på. I rigtig, rigtig god form. Lad mig sige det sådan. Ja, jeg var sgu nok alt for flad, hvis vi skal være ærlige. Og når man er så høj, som jeg er, hvis du er flad, så er det ikke godt. Benene var meget fine. Overkroppen skulle bare op. Det havde selvfølgelig hjulpet, hvis jeg havde været meget mere fyldt. Men du laver hele tiden. Jeg ved, hvad vi skal bruge næste gang. Der er mange flere carbs til, selvom jeg spiste en masse carbs, men der skal meget mere. Ja. Jeg har altid været typen, der skulle spise rigtig meget i off-season. Basically siden første off-season med Emil, da jeg vejede 84 kilo. Jeg gik fra 84 kilo til 104. Der spiser jeg de der 5.500 kalorier. Så hver off-season har jeg bare været deroppe omkring hver gang. Så jeg ved, der skal meget mad til. Der skal bare endnu mere, når jeg er flad. Så det ved vi til næste gang. Jeg gik for... Den laveste, jeg var nede på prep, var faktisk 92,5-agtig. Og så fyldte jeg mig op til sådan noget 96,5. Var jeg ind på, så det er også med tøj og sådan noget. Så jeg var nok 96. Men der skulle bare meget mere fylde til, for jeg var så langt nede. Dem, jeg var op imod, var nok ikke i så god form. Meget mindre form end mig. Ikke for at snakke rundt om nogen, men jeg var nok i den bedste form i juniorklassen. De bedømte bare mere efter fylde. Det skulle jeg have gået mere efter. Men igen, man ved hele tiden mere. Ja, man lærer processen. Præcis. Og det er jo også det, nu har jeg været hos Emil i så mange år, så det er mere blevet sådan et samarbejde i dag, end det er, at han coacher mig. Basically mig, der bare får godkendt mine planer i Emil nu. Så jeg laver nogle planer selv, og så
siger han go for it, og lave lidt om i det, hvis han synes det. Så sender jeg jo bare check-ins hver uge til ham, og han styrer slaget for maden og alt det her. Ja. Det er blevet meget sådan et samarbejde efter noget tid, og det er jo også sådan, jeg synes, det skal være. Især når du har været hos en coach i 4,5 år. Han kender selvfølgelig min krop, men jeg kender den jo endnu bedre. Sådan, vi har mange på samme principper. Ja, lige nu i dag, så er det jo også bare, som du gør, bare lever det dag ind, dag ud. Træning, cardio, alt, maden bliver passet i de små bokse, man har hver dag. Meal timings, alt passer bare perfekt hver dag. Og så bygger vi masser på mig og Emil. Jeg vejer 110-agtig. 110-11 kilo her for tiden. Så der er røget noget på, og står egentlig stadig rimelig skarp. Jeg er ikke blevet tyk endnu. Ja, vi kan jo altid lige smække nogle billeder op, hvis folk lige skal have et indblik i, hvordan vores begge positioner er. Jeg er også begyndt på hele den her off-season. Hver uge kommer der en ærlig fysik-update op. Selvfølgelig næsten hver dag fra gym af. Men ellers så kommer der egentlig en fysik-update op hver uge omkring, hvad vi har lavet og alt det her. Udover træning og alt det her, så arbejder jeg også som online coach. Passer det, og har en lille sideforretning ved siden af, hvor jeg laver noget meal prep og sådan noget til folk. Det er egentlig, hvad jeg tjener pengene ind på. Ja. Så vi er meget ens på de punkter. Ja, vi tjener pengene ind for at bruge dem på kosttilskud, coaching, altså de klassiske kort. Ja, det er en dyr ting. Ja, det er en dyr sport, det må vi lige se. Men sådan, man kan også sige, det er på en måde en dyr sport, men også på en måde en billig sport. For jo, mad er dyrt, krudt er dyrt. Du ved, sådan, jeg får massage hver uge, det bruger jeg da også mange penge på. Men til gengæld, jeg tager ikke i byen. Jeg bruger ikke flere tusind kroner på byen. Jeg rejser yderst sjældent. Ingen vold. Præcis, jeg spiser ude meget sjældent. Det var, at det er meget dyrt på papiret. Til gengæld så sparer jeg også en masse penge ved ikke at bestille vold hver dag og gå i byen og bruge flere tusind. Ja, og sammen med maden, man kan handle ind store mængder, fordi vi spiser vitterligt det samme every fucking day. Og der er ikke noget mad, der går til spild, fordi sådan, vi vejer vores mad af. Normalt, når folk de skal lave den mad, så sætter de jo bare den tilfældige over og håber, det er nok. Og så er der rester, eller så smider de resten ud. Vi er bare sådan, vi skal have det her at spise, og vi spiser alt der på tallerkenen. Hver en krumme kommer ned. Der er ikke noget, der bliver efterladt. Om det er off-season eller prep, alt kommer ned. Det er jo også det, og sådan, man kan... Nu spiser jeg skyr og æg og sådan noget. Hvis ikke du køber det på tilbud, så er du bare dum, jo. Ja, præcis. Jeg har da aldrig købt eller det er meget sjældent, men nu koster skyr 32 kroner for et kilo. Jeg betaler kraftedeme, ikke? Nej. Så finder jeg et sted, hvor det er på tilbud til 18-20 kroner, og så køber jeg 8 kilo og fylder køleskabet. Ja, præcis. Man kan gøre det rimelig billigt. Nu har jeg valgt at gøre min kostplan rimelig dyr. Spise hakket oksekød og sådan noget. Men man kan gøre det fucking billigt. Præcis. Havregryn, whey, kylling, tun. Ja. Ja. Både en dyr og en billig sport, ikke? Præcis. Du ved, sådan man kan købe bananer, det er okay billigt. Æbler, grøntsager, jamen du kan købe frostgrønt, du kan også købe det på tilbud. Bare du får noget grønt ind, og det er måske lidt variation, jamen så er det sådan rimelig good to go. Så sådan, man kan gøre det på mange måder. Føler jeg. Men altså, jeg ved ikke, om vi lige skal prøve. Kan du smide? Men jeg tænkte også, vi lige kunne høre omkring, hvad dine sådan planer er fremadrettet. Sådan, nu er du i off-season og sådan gang med at bygge. Sådan, hvad er planen for dig lige nu? Sådan? Planen er lige nu, jeg skal bygge på. Jeg skal bare have en større overkrop. Min quads er rimelig godt med, min baglov er rimelig godt med. Min inderlov er også begyndt at komme. Og sådan, fokuset var, da vi startede den her off-season, det er at bringe overkrop op, lidt baglov, lidt inderlov. Quads har altid været meget dominerende for mig. Nu har vi off-season til juni.
Så kører vi en 8 ugers cruise, som vi plejer. Så tager vi en til off-season. Jeg tror tidligst jeg kommer op igen, det er 27. Slut 27. Fordi jeg skal have masse på. Som sagt 92,5 på laveste. Og jeg må veje 108 på scenen. Ja, så er der 108,4 tror jeg det er. God masse at få på nu. Minimum 15 kilo, ikke? Ja. Så sådan, der skal hentes noget masse ind. Men jeg ved også, at jeg kan hente ind på tæt på 2 år. Det er jeg næsten sikker på, for jeg ved, når jeg ligger det her arbejde, jeg gør i det, dag ind, dag ud, så får du bare meget igen. Jeg behøver som sådan ikke at fylde ud, men du ved sådan, det er også derfor, jeg siger tidlig 27, så står jeg der inden prep start, om det, man så må sige, men du ved, sommeren 27, og jeg var sgu ikke nok, og ikke i god nok form, til jeg føler, at jeg kan være tæt på at fylde ud. Så tager jeg en off-season til. Sådan er det bare. Ja. Så må det være hedde start 28 i stedet. Men sådan, jeg har ikke travlt. Jeg er ikke typen, der vil stille op hvert år. Der er mange, der stiller op en gang, og så er de sådan, fuck, jeg skal bare stille op igen. Ja, så tager de lige et halvt års off-season, og så tager de på igen. Så sådan, der er ikke sket nogen markant forbedring. Så de tager 1 kilo på i muskelmasse. Så poseringen er måske det, der er sket det største forskel ved, fordi de har erfaringen, men der er ikke kommet noget kvalitet med på kroppen, som ligesom gør, at de rykker så længere op på depotet. Præcis, og det er også derfor, jeg ventede så lang tid med at stille op, for jeg har ikke travlt. Jeg vil sgu hellere se på mig selv og tænke, det er jeg stolt over det her, og har rykket mig. Så sådan, næste gang jeg står på en scene, det kan godt være, det lyder vanvittigt, men du ved sådan, jeg vil godt være sådan kompetitiv med andre. Jeg vil godt være ham, folk snakker om sådan, han kan sgu godt tage klassen. Jeg ved bare, der er meget masse, der skal hentes, og igen, jeg har ikke travlt, så det er bare grind og blive ved med det. Præcis. Og jeg elsker vi er begge to unge. Det er også det, jeg elsker. Fucking hvad off-season. Jeg elsker træning. Det er derfor, jeg dyrker sporten. Det er fordi, jeg elsker at træne. Fuck alt andet. Jeg vil bare gerne træne. Vi gør det ikke for at stå på scenen. Vi gør det, fordi den proces, der er, vi elsker. Grunden til, at vi overhovedet ville op på en scene, det var, fordi vi først elskede at træne, og så kom det her ind senere i blikket. Man kan egentlig også stille op og prøve at vise sit hårde arbejde, og ligesom komme den vej frem, og så er det ligesom det, vi elsker. Det er fucking at træne og gøre vores ting hver dag, og altid bare sådan optimere. Man kan altid, det siger jeg altid til folk og som klienter, der er altid et af man kan optimere på. Man siger, det alt er bare perfekt, sådan, jeg sover perfekt, jeg træner perfekt, min kost er perfekt, så sådan, you name it. Nej, der er altid et andet, man lige kan være perfekt på. Altså sådan er det for alle. Alle har et andet. Men jeg siger også tit til folk, sådan, men behøver du at optimere på det? Sådan, det kommer an på, hvor meget vil du have ud af det. Sådan, præcis. Vil du have alt, hvad du overhovedet kan? Nej, så skal du nok ikke drikke 10 kopper kaffe. Vil du bare gerne have det okay og se godt ud, så kan du godt slippe af med at drikke 10 kopper kaffe. Er det sundt? Nej. Behøver du at lære at træne perfekt til at starte med? Nej. Hvis du vil nå rigtig langt i sporten, hvis du vil dyrke sporten, så skal du nok lære det. Fordi ellers så får du bare ikke nok ud af det på en lang bane. Og man skal heller ikke brænde ud. Sådan. Det er også det der med, du ved, sådan, det kan godt være, at du kan lægge 100% i det, men kan du kun gøre det i 1 til 2, 3 måneder, og du så brænder det ud, og så kommer du ikke. Men hvis du så kan lægge måske 90-80%, men kan gøre det i en længere periode, det er sgu dem, der når længst, fordi de er ikke brændt ud. Præcis. Så det er også med at finde den her balancegang, hvad der fungerer for dig, er også super, super vigtigt at tænke på. Sådan, vi skal jo ikke brænde ud, det her det er en lang sport, og den tager lang tid. Jeg er for eksempel er 22, og jeg har ikke bare planer om at sige, når nu er jeg 25, så stopper jeg. Men jeg vil gerne blive ved i mange år, fordi det kræver lang tid at bygge muskelmasse. Selvom vi er på videre og krudt, som man er, så det tager ikke lang tid at bygge muskelmasse. 100. De er bare større nu, altså i forhold til naturligt, jamen det tager også lang tid, men de er heller ikke så store som dem, der er enhanced. Så vi har bare mere masse, vi skal på. Det er også derfor, at vores vægtgrænse er større. Jamen det er fordi, der skal mere muskelmasse til. Og det tager også bare tid at bygge. Og det kan man lige så godt indse. Du kan tage nok så meget krudt, du kan spise nok så meget mad i en off-season, men det hele handler bare om tid. Det tror jeg virkelig er den største faktor. Du kan tage flere gram krudt, men lægger du ikke tiden i det, lægger du ikke arbejde i det, så er det lige meget. Tid er den største faktor i den her verden. Det må man bare indse. Ja.
Og det er sådan, jo mere du ligger i det, jo mere får du også tilbage. Det er altså super vigtigt. Det er jo også det, man må indse. Du er sådan, hvad vil du med det, med at træne? Vil du bare igen se godt ud på stranden, så behøver du ikke lægge så meget i det, som vi gør. Mm-mm. Vil du nå det til det fulde, og se, hvad dine gener faktisk kan klare, så hvorfor ikke? Ved mindre du selvfølgelig ikke kan lide sporten. Og det er jo også det, jeg tit ser. Jeg føler, at der er så mange, der er i sporten, som ikke kan lide sporten. Ja. Det er helt vildt. Folk, der egentlig, når de så er i off-season, nej, jeg følger ikke rigtig min kostplan, nej, jeg følger ikke rigtig min træningsplan. Jeg river bare noget tung vægt, og så går jeg hjem, og så spiser jeg en pose chips og en shake. Og sådan, hvor de er på prep, og så stopper de ved deres klienter, eller så stopper de ved deres coach, og så tager de sådan, off-season, det kan jeg godt tage ved mig selv jo. Fordi det er jo bare en off-season, det handler bare om at spise masser af mad, og komme ned og træne, og så er det jo sådan basic det, så skal jeg nok bygge muskelmasse, og så når jeg starter prep, så skal jeg nok lige have en coach 1 måned eller 2 måneder før, og så er det sådan, så er det jo bare det. Men det er sådan, det er i din fucking off-season, at du bygger det, du skal vise på scenen. Det er ikke i preppen, at du ligesom bygger det, du skal vise på scenen. Det er i din off-season, du gør det. Og det er det, der nok måske mange, der glemmer. Så føler jeg bare ikke, du kan lide sporten. Mm-hmm. Du ved, sådan, jeg elsker at følge min kostplan. Jeg elsker alle mine måltider. Sådan, jeg glæder mig til hvert en måltid. Jeg glæder mig til, at jeg lidt skal ud og have mit hakket oksekød, min ris og mine kartofler, sådan, som jeg har spist det samme måltid. Jeg ved ikke, hvor mange år. Men jeg kan bare godt lide det. Du ved, sådan, det smager godt. Og det er sådan, siger folk ikke sådan, er det ikke kedeligt at spise det samme? Hvad lægger du i din mad? Ja, du kan gøre din mad super kedeligt. Du kan bare vitterligt bare spise det sådan mega kedeligt. Men hvis du lige gider at bruge 5-10 minutter ekstra lige på at gøre det måske lidt lækre, og lige putte lidt smage det, måske til med nogle krydderier, altså noget salt, noget peber. Dressing er heller ikke ulovligt. Lige give lidt dressing, og måske lige stege det af på panden, og sådan, jamen så smager det jo super lækkert. Og man kan jo lave mange variationer af ens mad, altså man kan jo prøve alt muligt af. Og der er du jo et godt eksempel på, du er kok, så jeg har jo set nogle af de madting, du lægger op i, det ser super frødende. Hvordan fanden? Nogle gange så er det sådan, hvor jeg tænker, hvad fanden ligner mit i forhold til det? Jeg kan også huske, bare nogle gange, hvis jeg er drengene fra gym på besøg, sådan, så har jeg bare lavet sådan en helt normal peanut butter sauce, hvor man tager noget peanut butter, blander med lidt soja, lidt eddike og sådan noget, og så er sådan, what, kan man det? Og sådan, ja. Det vidste jeg ikke engang. Hvordan gør du det, sagde du? Har du jo aldrig haft det, der hedder en satay sauce, tror jeg det hedder? Det er sådan en peanut butter sauce. Overhovedet ikke. Herovre i København, der er det meget stort. Det er sådan en peanut butter sauce, som man får med sådan en kyllingsbid på sådan nogle voksteder. Normalt er det bare risvinsedike, soja, og basically bare det. De blander, og så bliver det sådan en fucking lækker sauce. Nå, sygt nok. Peanut butter på sin plan, så kan på et salt måltid, så blander man bare de 3 ting, og så er det på det. Det smager fucking foran. Så man kan bare, der er sådan nogle små lifehacks, man bare kan gøre, uden sådan, det betyder noget. Og jeg kan lige så godt sige, på prep, det er 2 dage ude, så havde jeg da ketchup på alle mine måltider. Ketchup og sriracha. Det var lækkert. Den er jeg også begyndt på, den der chili sauce der. Normalt er jeg virkelig dårlig til chili sauce. Hun griner af mig, som jeg tykker også New Zealand, min kæreste, som også selv stiller op, også er ved Emil. Altså hun grinte af mig, fordi nogle gange, første gang vi spiste sammen, der lavede vi mexikanske pandekager, og så brugte jeg taco mix, og jeg brugte legit bare den der medium i en, og så kom jeg til at putte, var det 40-50 gram i en, og jeg sad sådan og dukket på næsen. Fuck, altså. Men nu er jeg begyndt på den der, 10 gram, der er så meget smag i det. Der skal ingenting til, så jeg har fundet ud af at på prep sådan, giv det lidt det der lidt chili der skal ingenting til for at få noget så meget smag i det. Det er fucking nice i forhold til nogle af de andre dressing, hvor man skal bruge rimelig meget for at få det smag, man gerne vil have, hvor den er der super nice, og den chipotle der er også super lækker. Præcis, og fuck. Det der med folk, der bruger kaloriefri saucer på prep. Har du set, hvor lidt kalorier der er i en ketchup? Ja. Okay, hvis du bruger 20 gram ketchup, tillykke, du har fået 20 gram du har fået 20 gram ekstra kalorier. Sådan der, come on. Det går sgu nok. Præcis. I stedet for, at du får dumt numser, de der sukkerfrie ting, mand. Og der er også den der, for eksempel taco-mixen, der er sådan legit 40 kalorier på 100 gram, og det er jo legit bare en masse urter, der bare er blandet sammen. Ja, præcis. Og der er ikke tilsat alt muligt lort, og det samme sådan, de der chipotle der, du bruger legit, altså for eksempel den der chili der, du bruger 10 gram, og det er rigeligt. Og der er måske været 180 kalorier på 100 gram. Det er fucking nothing. Ja.
Jeg vil sige, jeg byttede min barbecue sauce ud med ketchup. Okay. Barbecue sauce, det kører her i off-season. Er den god? Det er fucking godt. Er det den der Ronnie Coleman-style der, eller hvad? Ja, Sweet Baby Ray's, du. Ja, selvfølgelig. Jeg så også sige, den er lige... den er lidt grov på kalorierne. Sådan noget 250 kalorier per 100 gram. Men fuck det. Det er off-season. Jeg prøvede engang sådan en anden for sjov, fordi jeg skulle lave burger med en ven. Så havde det der Santa Maria, de havde sådan en ostesauce. Så lavede vi burger med det der ostsauce i. Og der var legit kun sådan 180 kalorier i. Så det var bare sådan en ostebombesauce. Fuck, det var så sindssygt. Men jeg har bare droppet den. Nu holder jeg bare til de klassiske der. Og så er sådan, for eksempel kan man også bruge. Det er bare sådan 0%, det var sådan 0% fedt der. Og så bare lige smide lidt salt, peber i og sådan et eller andet. Og lidt timian eller oregano, så har du også en rimelig lækker, du lige kan blande i din mad. Præcis. Jeg prøvede også lidt på prep, det der med græsyoghurt og sådan noget, men det sagde mig bare ikke så meget. Jeg vil hellere have ketchup og sriracha. Ja. Men en du skal prøve, hvis det er, så skal du prøve den der pickle ketchup. Den kan faktisk noget. Er den det? Det har jeg aldrig hørt om. What the fuck? Vi kommer til at lave sådan en episode, hvor vi kommer til at snakke om lifehacks, sådan dressinger og måltider. Så kommer du med din bedste tips, sådan næsten hvor du bare står i køkkenet og guider en. Ja. Jeg har faktisk overvejet. Nu prøver, altså det er jo ikke nogen løgn, vi begge to prøver at komme lidt frem på SoMe og sådan noget. Men sådan, jeg har da overvejet, at jeg skulle prøve at lave nogle madvideoer. Nu har jeg jo, den jeg også filmer på, er jo en Osmos. Så sådan, hvorfor ikke prøve? Men nu må vi se. Jeg skal bare i gang. Jeg synes, det er skidesvært. Ja, selvfølgelig. Det, jeg synes, der er sværest ved den her sport, det er det her skide SoMe. Men hvis du vil frem i den her verden, så er det også bare at komme i gang. Ja. Nu har jeg jo haft en podcast før. Også, den er ret gratis, kan man sige. Det er fedt at sidde og snakke med en. Stilisere på den måde, og stadig få noget content ud af det. Så det er det. Så det er også derfor, det er også, det er også det, synes det er sjovt. Også fordi, nu bor vi to meget forskellige steder, og du sådan, førhen jeg var i Emil, der havde vi ikke snakket sammen før. Nu kommer vi også til at have en endnu mere at kende, du ved, sådan, på det parameter også, så det bliver også fucking nice. Ja, jeg har jo bare vidst, at vi to var meget ens. Ja. Jeg har jo snakket med Emil. Jeg bor i København, det sagde jeg ikke, men jeg er fra København af. Træner nede i Copenhagen Gym. Det er også derfor, jeg kender Emil. Der mødte jeg ham nede i gym. Lille sjov historie, lille side note. Det var ikke lige da jeg startede med at træne, men jeg trænede nede i fitnessbrødet. Og så kom jeg bare gående på gaden, og så så jeg en kæmpe mand i en gasptrøje. Jeg tænkte, what the fuck, han må være nede fra Copenhagen Gym. Jeg vidste godt, hvad det var. Ja. What the fuck. Og så starter jeg Copenhagen Gym et halvt år senere. Og så er det Emil, jeg har set gå på gaden. Og så faldt vi bare i snak, og så blev min coach. Det var en lille side note. Jeg kan bare huske det, jeg synes, det var meget sjovt. Bro, jeg skal lige pisse, men jeg klipper bare det ud. Det er fint, gå ud og tisse. Ja, sådan er det prep. Klipper bare lige. I'm back. Efter en lille tidspause, så er han tilbage. Jeg kan høre dig. Det er sådan en prep-ting. Det er seriøst en prep-ting, det der med at tisse. Jeg er kommet på det tidspunkt om natten, jeg tisser nok de der 3-4 gange. Så meget alligevel. Jeg nåede kun op på det. Jeg vil også sige, jeg har ikke været så meget natpisser. Nej, okay.
Jeg kan huske mit minikot op til sidste off-season, der begyndte jeg at tisse om natten, og så er det aldrig stoppet. Men det er kun én gang. Men sådan, jeg kan bare huske, du ved, under prep de sidste par uger, sådan, jeg tissede sådan klokken 8:30 med mit pre-bed måltid. Så tissede jeg klokken 9, så tissede jeg klokken 10 minutter over 9. Så vågnede jeg sådan om aftenen, om natten, det er sådan noget klokken 12 for at gå ud og tisse, og så igen sådan noget klokken 4 for at gå ud og tisse, hvor man også der, hvor fucking meget tis kan der være? Ja. Hvor meget væske fik du på prep? 6 liter. Ja, jeg får også 8. Det er også crazy. Ja. 12 gram, ja. Vi var tidligere oppe på 14 gram. Og vildt. Vi skulle jo også op fra 10 til 12, og så 6 liter vand hele tiden. Ja. Det er jo meget fint. Det får jeg også nu stadig. Det er bare fest i. Præcis. Sådan har det næsten altid været med mig. Jeg har altid skulle få ret meget salt. Men du skal have endnu mere salt, det er også crazy. Ja. Skal jeg prøve at dele lidt fysik-updates, du kan se? Ja, vi kan bare lige smide det hurtigt op. Jeg kan lige gå ind her. Men altså, man kan sige, formatet vi kommer til at køre det med, den her podcast, det er, at vi vil selvfølgelig også gerne have jer lidt over folk, der lytter med. Så sådan, skriv, hvad I synes, der er fedt, og hvad I vil se mere af. Og så prøver vi selvfølgelig også at få folk ind under, sådan med spørgsmål og sådan noget hver uge. Så vi kommer til at køre, her første afsnit bliver bare et enkelt episode, en lang. Men vi kommer til fremadrettet at køre 2 episoder. En, hvor vi sådan snakker lidt sammen om, hvordan ugen er gået, og det er spændende for dig, du er på prep og sådan noget. High days og alt sådan noget. Der sker hele tiden noget, hvor hos mig er det jo meget det samme, ikke? Ja. Men bare lige fortælle lidt om ugen, der er gået. Så må vi lige se, hvordan vi skruer det sammen, om vi så kører Q&A ind over der. Men så i hvert fald en anden episode, om det så hedder Q&A, der sammen med måske lidt bodybuilding-nyheder. Har vi og tage nogle emner op, som vi kan snakke om. Altså alt fra træning jo, til kosten, hvordan vi gør tingene, og hvordan vi anbefaler, man gør, hvis man gerne vil prøve at optimere på nogle parametre, og bare blive den bedste version af sig selv. Præcis. Så sådan coach lidt på den måde. Prøv at lære folk lidt. Præcis. Det er også sådan det. Ja, vi kan lige prøve at se en stories her, for træning også er. Ja, det er træning. Ja. Gode lys. Knap så væsket. Ser godt ud. Gode stinger, bro. Så det er det jo, altså off-season, hvad var du her? Hvad var du i morges? 111,1. Ja, altså, man kan bare se sådan, du ved, den er ikke helt dum. Skuldrene er der, abs er der, veins, ben er der, separationer, altså. Jeg vil også sige sådan, når jeg har en tanktop på i gym, så ser det crazy ud. Og så er der lidt, vi kan lige tage fysik-update. Det er fra i søndag. Det plejer at være mandag, men det er søndag. Ja. Det er det helt ærligt. Fastet morgen pics. Kører du med ringlight, eller er det med lys, naturligt lys? Faktisk bare en standardlampe, den du kan se bag mig. Nå, ja. Har bare skiftet pæren ud til sådan en helt kold lys. Ja. Så har jeg bare lukket helt af for lys. Ja. Og så står ser nice ud. Står jeg i et hjørne på mit værelse. Det er lækkert. Ja. Og på trunks på. Det glæder mig også til at få mine trunks. Ja. Jeg er mega spændt på det der med, at jeg har bestilt ved Holberg. Har du det? Ja. Okay. Var det ikke det? Jeg kan ikke huske. Jo, du med Holberg. Hvem fik du dine? Jeg tog sgu bare sådan nogle regulære nogen. Det hed Posing Iron Monkey. Det er ikke nogen, der er skræddersyet eller noget. Nå. Jeg synes, det var lidt peberet at betale for sin første konkurrence, hvor det er et par trunks, du nok aldrig kommer til at bruge igen. Jeg fik den på tilbud, fordi det var Black Friday. Det var halv pris. Så det synes jeg sådan, så bestilte jeg bare dem dengang. Det kan jeg godt forstå, og sådan, jeg ved også, i fremtiden er det sådan hende, jeg kommer til at gå igennem for at få et par skræddersyd. For sådan, jo, de sidder der fint, dem her, men du ved sådan, de kunne sidde bedre. Ja. Jeg skulle sådan tit hive dem lidt op. Så sådan, at de skræddersyd, så jeg ikke skal stå og hive dem op, og de står helt perfekt. Ja, så sådan, jeg vil så også sige, det sidste gang, nu har jeg købt et par rigtige mandetrusser.
Ja, tak. Det overvejer jeg seriøst også, og så købe mig en eller anden crazy farve. Nej, det har jeg ikke gjort. Jeg har bare købt et par Nike Pros, som er sådan mandetrusser, så jeg ikke behøver at vise helt så meget røv. Jeg var en på Holberg, du ved, at købe et par rigtige sådan BB også. Og rigtige trunks. Ja, nu Det mener var jeg fordi- altså rigtige mandetrusser. Nå, okay, sygt nok. Det var fordi, at Emil vi altså snakker om, at jeg nok rører i BB i fremtiden. Ja. Til sådan hver gang vi har haft en pushfast, så er altså de der 20 kilo på, og det er sådan, jeg må veje 98,4 på scenen. Jeg ligger sådan, eller der vejer nu 94, ja, de her 94, og vi kommer nok ned sådan det laveste omkring 90, måske lidt under. Man tror altid, at man rammer der væk, men man kommer altid lige et par kilo under. Men nu må vi se. Ja. Fremtiden, hvis jeg bliver ved, jamen så ender jeg måske nok i BB, fordi ja, min vægtgrænse er ikke lige så højt op som din er. Nej, det er jo det. Så nu må vi se, men du har jo cardio inde. Det har jeg. Dit split. Det er stressende. Jeg har også prøvet at smide alle op, men jeg er også så heldig at få madøgning, så det var jeg skide glad for. Ja, det er altså... Jamen prøv at, du skal slet ikke klage. Altså min off-season, der var 115, der fik jeg kun 39 på træningsdag. Ja, men det er også det, vi er på mange måder meget ens, og på mange måder ikke ens. Sådan, Ja. du er en af dem, der vokser på lidt mad, og, hvor jeg skal have meget mad, og har en høj forbrænding hele tiden. Og Ja, præcis. sådan er det jo. Altså, når vi snakker om frøede madvenner, prøv at se her, det er vitterligt ikke så svært. Ikke sige, at de her er surdejsbrød med det æg, ikke er kolino, man kan få på sådan en brunchsted. Med lidt forårsløg om på. Det ser godt ud. Det er mit yndlingsmåltid, det der. Fuck, det er lækkert. Ja, det var jeg også sådan... Sammen med mit premium, de to, mand. Ja, det er premium her. Den gode klassiske cream of rice med dadler på. Det er fucking lækkert. Jeg tænker bare sådan, når du er så sulten, at du så vælger 40 gram dadler, i forhold til hvor meget cream of rice ekstra man kunne få. Ja, yeah, true. Altså, det går en til en, basically. Men jeg er sådan... Ja. For det første, så gider jeg ikke hele tiden bestille cream of rice. Ja. Og så Fair. synes jeg, der er sådan tænkt ret meget over tingene. Og den grund til, at jeg bruger dadler og valnødder, det er sådan, at man ikke bare sidder og kører cream of rice ind. Du sidder og tykker på noget. Ja, så det er sådan, fordøjelseswise. Præcis, fordi jeg har den... Ikke den bedste fordøjelse, når man siger det sådan. Så sådan, det der med, at jeg bare sidder og tykker på en dadel og valnødder, det gør jo bare noget, at du ikke bare sidder og sluger din cream of rice, for jeg kan spise cream, hvis jeg dør 130 gram cream of rice, så slugger jeg det på 5 minutter. Nu sidder jeg stille og roligt og tykker på det og sådan noget, så det prøver jeg i hvert fald at bruge 10 minutter i hvert fald på at spise. Du får også en god gang fedt inden træning. 30 gram. Yep. Og så pre her. Yes, sir. I forhold til mig, jeg får legit kun på træningsdag. Jeg får 10 gram mørk chokolade på pre, og så får jeg 60 gram avocado. Og så har jeg mine 2 æg, men jeg synes bare ikke, æg, det tæller bare ikke sådan, det er bare ikke det samme som mørk chokolade og avocado. Det er bare ikke det samme. Men jeg vil stadig sige, Emil tog min æg ud sådan ret tidligt. Der var også bare sådan, fuck man, jeg var så glad for min æg. Det er sygt frøden. Men sådan, første overflisen med Emil var der næsten ikke noget fedt på heller. Nej. Så senere hen har vi skruet lidt op for fedten og bare fundet ud af, okay, så kan jeg slippe for at spise 5.500 til 5.000 kalorier, fordi at fedten sænker min forbrænding lidt. Så sådan, det har vi bare fundet ud af at fungere meget bedre for mig. Ja, skal vi lige se lidt billeder fra din peak week her? Eller skal vi tage? Peak weeken? Det tror jeg. Selv skulle sige, det er ret nutty pics. Ja, her ser du så nasty ud, bro. God farve også. Ja, den savner lidt. Men jeg er sgu lidt bange for solaret. Jeg gider ikke have cancer. Nej. Hvornår havde du sidste bentræning egentlig? Var det 2 uger ude? Nej, en uge inden show, faktisk. Okay. Ja. Så det er en uge ude, det der. Ja, det er så meget nice ud med glutes og side leg, og jeg synes sgu, det var meget god form, og det er endda flad. Så sådan, præcis. Det er lidt mere crazy ud, da jeg blev mere og mere fyldt. Ja. Så, og jeg nåede da også at få nogle 1000 gram carbs op til showet. Ja, det er godt. Det er fucking sjovt. Det er noget af det sjove. Sådan der, de der high days, ikke? De er fucking sjove. Det der med, fordi også du får ikke så meget fedt. Eller du får altid en ung mængde fedt. Men du får
du får ikke så meget protein, så sådan der er fucking mange carbs. Så det der med, at man havde 150 gram ris og 200 gram kartofler, ligesom du havde de der 175 gram ris per måltid. Ja. Det er fucking crazy. Det er også en ting, mig og Emil kommer til at prøve i vores næste high day, sådan, i forhold til, vi vil prøve at køre sushi-ris og sådan mere dadler og honning, bare for så volumen bare helt ned på rigtig mange høje carbs. Igen, jeg har en lidt sart fordøjelse, så jeg var også sådan, når vi ramte de der 150 gram ris, var jeg sådan, ja, kan vi ikke smide nogle dadler på, så det hedder måske 130 gram ris, og så dadler for resten af pengene. Ja. Jeg kunne bare mærke mit pre-meal, sådan 150 gram cream of rice inden træning. Det er ikke fordi, det ligger super godt, sådan, Nej. at træne på 150 gram cream of rice, og sådan, det der med, at vi fik nogle dadler og sådan noget, der fyldte lidt mindre, og super lækkert. Skal vi lige have nogle billeder for show her, så vi lige kan se dig? Ja, ser godt ud. Ja, og det, jeg synes, det var et meget tavligt lys. Og så er det post-workout drømmen. Ja. Det ser seriøst også foran ud. Ja, det er også, det må altid køre afsted nogle dage. Ja, det forstår jeg godt. Men ja, det var sgu meget nice. Det ser godt ud. Ja. Tak, bro. Siden Jones. Ja, det er det. Du skal glæde dig til dagen efter show, når man har taget, når man lige har haft et overplan og sådan noget. Og ja, så er der helt af. Det er fucking griner også. Skal vi lige have lidt fysik op det her? Dig også? Jeg tror, hvis jeg ved ikke, om jeg kan trykke på min egen, kan jeg se det? Nej, det kan man ikke. Kan man ikke det? Nej, åbenbart ikke. Ellers så skal du dele skærmen. Du kan jo lige se, du har jo lige lagt noget ud for efter high days nu. Det her, det var looket efter 2 high days, men i dag, sådan min visuel i dag, jeg sendte til Emil, der var vi meget mere sådan hård og tør ved den, så det var super lækkert også. Og vi bare kan se sådan efter, for vi var lidt væsket her, at det var ligesom taget lidt væk. Så her var jeg 96, ja. Så. Men det er også det sådan, når man virkelig er fedtfri, og man så får de der high days, ikke? Så tager man bare ikke et gram væske på de første dage. Fucking nice. Så det er bare ren fylde. Jeg kan bare huske, Emil trak mig ned på de her 92. Jeg synes ikke personligt, jeg skulle dernede, men whatever. Ja, og har jo peak off-season jo. Oh ja, yeah, thick boy. Thick boy. Jeg tænkte jo ikke engang sådan, nej, det er ikke slemt, men nogen kigger på ting bare sådan, damn, jeg var stor og tyk. Ja, der var tryk. Men det var også efter flere gange shows med Sille, hvor mig og Emil, hver gang vi var afsted, altså det var jo fandme bare at spise godt igen på volden. Der hyggede vi os godt nok. Vi var begge to meget madglade, og jeg kan huske en gang, vi var i Rumænien, og så var jeg taget i gym væk, 40 minutter væk, som jeg havde taget en Uber, og så kommer jeg derhen klokken 3, var det en lørdag eller sådan noget, og så er de bare fucking lukket, og jeg tager hen i det her specifikke gym, fordi de havde Prime, Atlantic, og de havde bare alt sådan godt ud, og så er det bare fucking lukket, og alt var bare lukket, bare det gyms, så tidligt. Så jeg blev så sur, at jeg gik hele vejen hjem, og så skrev jeg til Emil, og sådan, Emil, når jeg kommer hjem, gym er lukket, jeg er fucking sur, jeg har gået sådan 10 km hjem, og så gik vi bare ind på Volt, og så kørte vi bare den klassiske, vi kørte en pizza, en pasta og en Ben & Jerry's, og sådan. Ja, det var slutningen af off-season, der gik det godt nok, hver gang vi var afsted. Det var det eneste off-season, jeg havde, det var hver gang vi var afsted til shows. En gang om måneden, og så det det. Jeg kan også huske, jeg var jo afsted i Svendborg med Emil, hvor vi havde et Airbnb sammen. Der sad ham og Birk også og spiste pizza dagen inden show. Jeg fik dadler, ris og mørk chokolade. Og lidt måltid. Ja. Det er så crazy ud. Det der side leg. Ja, benene, det er sådan det. Mine ben er i form og baller, sådan det er bare sådan omkring lænden og mavebælle, vi er i gang med at smide. Ja. Det var også det, jeg kunne have vist i dag, men jeg kan så åbenbart ikke vise mine egne stories, åbenbart. Fuck det. Det må vi tage på et andet tidspunkt. Det må vi lære. Det må vi lære. Man kan sige, det er jo overordnet, det vi er frem med den her podcast, det er jo vise lidt bodybuilding-nyheder og vores egen proces. Ja, der sker jo meget lige pt. Det er jo også det, det er jo fucking sjovt på prep at vise frem, fordi der sker noget hver dag. Har du tjekket med Emil hver dag nu? I den her uge har jeg sendt check-in til ham. Mandag er min klassiske check-in dag, hvor jeg sender med besvarelse og alt det. Og så sendte jeg check-in til ham tirsdag morgen og post
efter træning, jeg sendte onsdag morgen og efter træning, jeg sendte torsdag morgen, og jeg sendte i dag. Så jeg er basic i dag, i den her uge, jeg sendte. Men det er også det, fordi sådan, den her uge, der skete super meget. Vi havde high day for mig tirsdag og onsdag på de her, jeg fik 850 gram carbs begge dage. De der omkring 5200 kalorier. Det var bare sådan 175 gram ris til alle måltider. Og så, du ved, til sidst, så det først har han kørt sådan 4 måltider ned med ris, og så et måltid, hvor du har havregryn og cream of fries til aften til pre-bed. Jeg skal tænke, Emil, jeg er nødt til at have nogle måltider med cream of fries også, i stedet for, fordi riskoren, jeg kunne makle en portion ad gangen, og den kørte bare uafbrudt, og jeg skulle i skole, dagen efter, så jeg skal også lige meal prep jo. Så sådan, der er ikke tid til det, så jeg er nødt til at have nogle cream of fries måltider ind. Og så efter det jo, så lavede vi så her i torsdags i går, jamen der gik vi så begynde at grave endnu mere, hvor vi så reducerede min mad med lige omkring de der 200 kalorier, og så øgede vi min cardio til 40 min, og så har jeg steppet ned på 14k. Og så det er også nu, vi begynder at se, at sådan, vægten den dropper bare fra dag til dag, og sådan visuelt, der sker bare noget hele tiden. Det er det, der er fucking fedt ved prep. Hver gang du lige laver den mindste ændring, om du lige kører på high days, og så ser jeg bare looket, hvordan det ændrer sig fra dag til dag til dag, eller om du lige begynder at grave, hvordan man bare kan se formen, bare det der små fedt kommer igennem, og man kan se sådan i dag visuelt, at man kan mere se ryggen igennem på sådan huden, du ved, sådan cyklusen er der stadigvæk, og vi har stadig fylden for high daysene, og nu gælder det bare lige om at grave de næste par dage, mens vi også har fylden, og så fylde dem op igen, og grave igen, og så bliver det bare ved, vitterligt indtil jeg stiller op, og der er peak week og sådan noget. Ja, og man tæller også sådan ned i forhold til, du ved, sådan, nu er jeg 7 ude, okay, så har jeg kun måske 6-7 bentræninger tilbage, eller Der er de her uger til peak week, der er de her uger til, at alt der hedder monster, sodavand og alt det der, det bliver fjernet, og alle de der forskellige ting. Jeg kørte også, du ved, sådan, hver aften, du ved, til min kæreste Rebecca, så var det også bare sådan, du ved, så var der endnu en dag, der var klaret, du ved, hvor alle boks var tikket af. Den fedeste følelse. Især de der dage, hvor jeg sådan lige kom ud, jeg stemte til lægen i sidste uge, så jeg måtte ikke drikke væske 4 timer før. Det betød sådan, hvis jeg skulle lave min cardio, og så 4 timer efter ikke måtte drikke væske og sådan noget med at få noget hydrering, det gav bare ingen mening, så jeg lave min cardio efter jeg kom hjem, fordi så kunne jeg ligesom få noget væske. Ja. Og det gjorde bare, hele min dag, den bare sagde, den sprang bare ud. Cardio var fucking træls, og sådan, jeg var bare træt og dvasket, og det var hviledag, og hviledag der er man altid bare lidt ekstra træt på, især på prep her. Så ja. Men det er jo det, når man har en rutine, og man så bliver taget ud af den, så er det fucking irriterende. Ja. Også det er sådan, jeg prøver virkelig, ikke fordi jeg er dårlig til det, men du ved sådan, bare de her, med de her dage, hvor man lige skal et eller andet med familien, hvor man bliver nødt til at træne et måltid tidligere, eller sådan noget, og så er man bare sådan, fuck mig. Og det har jeg også på søndag, jeg skal til min mormors 80-års, du ved, og vi skal være der klokken 1. Og jeg har også rigtig mange check-ins om søndagen, og jeg skal også lige træne op, og jeg skal også lige lave 40 minutters cardio. Jeg har også de der 14.000 skridt, der skal endes, og jeg skal også lige meal prep, og jeg skal lige træne op, og jeg skal også lige posere, og jeg skal også lige gøre klar til check-in til Emil, og så videre, så videre. Heldigvis er jeg fri om mandagen, så det gør lidt mindre stress, men det der var sådan, fuck, jeg skal tidligt op for at træne, og alt det der. Sige, da jeg var på prep, så var jeg et svin, og så var jeg bare sådan, jeg kommer ikke. Okay. Hvis det var sådan noget klokken 1, og det passede dårligt, så sådan, ja, så kommer jeg ikke. Ærgerligt. Det er min mormors 80-års, det kan jeg godt. Ja. Du ved sådan, jeg har mad med selv, det har jeg ikke ret tit, men ja, i off-season, der kan jeg måske til nogen særlige komme godt sådan, tage mad med, og sådan, hvis det er sådan et eller andet påskefrokost, eller store fødselsdag, sådan 80 år, sådan noget, så jeg spiser jeg selvfølgelig med, og vi er fornuftige, vi har gjort det her i mange år, så vi ved også godt, hvad for noget mad vi skal have, og vi sparer måske lidt ekstra kalorier op. Men når det er de der normale ting, jeg har også tit min egen mad med, og jeg ved til den 80 års, jeg kan drikke en sodavand, og stadig være med. Det er jo virkelig bare maden, og det er ikke det handler om, det er selskabet, og det er sociale. Og det er det folk, de tit glemmer. Det er sådan en dansk kultur, med at mad altid skal være i centrum. Ja. Altså, jeg kan huske, hver gang jeg tager min boks op, folk de kigger mere på min mad, end de kigger på det mad, de selv spiser, og det bliver ligesom bare sådan, alt handler om bare sådan. Der kommer en eller anden fucking kommentar. Ja, sådan, er det ikke træls, du spiser det samme, eller sådan, hold da op, hvor får du meget mad? Jeg får legit kun 400 kalorier her. Legit. Du spiser en mad af det der
Du får en lille portion, der har været måske 1000 kalorier, fordi du sidder og æder et eller andet flødekartofler med godt med sovs på, og en eller anden fedtet, og så får du en dessert oveni, og sådan, og du drikker måske sodavand med kalorier, eller en øl, eller sådan. Du burde vide, hvor mange kalorier du selv lige har indtaget. Bare fordi jeg sidder og spiser ris og kylling, så kan jeg lave en stor portion. Ja, eller sådan, ej, hvor det er mærkeligt, du sidder og spiser det sådan. Er det legit bare kartofler, noget oksekød, og lidt grøntsager, og så måske noget cheddar eller nogle nødder? Den kommer altid. Hvad er der galt ved det? Har du aldrig fået det, eller hvad en hakkebøf med nogle kartofler? Det er så fjollet. Folk kender det ikke. Nej. Nogle af vores ting kan det også være lidt mærkeligt, vi spiser. Ja. Jeg tror, de færreste, sådan havde det også til at starte med selv, men sådan cream of rice. Første gang man spiser cream of rice, synes man da selv, det var røvklamt. Ja, jeg kunne... Den første pose, jeg købte nogensinde, det var rigtig lang tid, jeg boede med forældre, og så har jeg set det der på sociale medier, og så prøvede jeg det af. Der kunne jeg heller ikke lide det. Og så købte jeg det aldrig igen, og den stod der super lang tid. Og så nu, jeg elsker cream of rice. Same. Jeg har sådan, fuck, det er godt. Det er seriøst ligesom, hvis man køber de rigtige smage, og man måske laver en glasur, eller man kan lave whey om til is, eller man kan blande det i. Det smager legit ligesom kage, og så lige mørk chokolade på. Lige godt lidt ud af lidt kanel, og salt i, du ved. Det er ligesom at spise en fucking dessert nogle gange. Præcis. Det er også det, som vi snakker om, at handler om at gøre maden spændende, ikke? Det gør processen 1000 gange nemmere for dig selv. Mørk chokolade, alt med mørk chokolade på, synes jeg bare er super frederen. Det er blevet så dyrt. Ja, meget mere af det. Det synes det værste, jeg var nede, og hvad fanden var det i går eller sådan noget, det handlede. Og så skulle jeg have mørk chokolade, og så er de jo snakket om det her med fødevareprisen, det skulle sænkes på slik og mørk chokolade. Men det var legit blevet dyrere. Det var blevet dyrere. Det tror jeg, det kostede, var det 28 kroner eller sådan noget, for 85% mørk chokolade. 28 kroner. Men det er også det, jeg sad der også og tænkte, fint, mørk chokolade bliver billigere. Det er bare aldrig blevet billigere. Fuck, nej. Det bliver slik og chokolade billigere. Men lige præcis det sunde slik og chokolade, det bliver kraftedeme ikke billigere. Nej, præcis. Små svin. Det er derfor, jeg er legit at begynde på den der nogle gange, den der 100% der med blodorange. Jeg kan få den til 36 kroner. Jeg vil gerne give 7 kroner ekstra for endnu bedre mørk chokolade, som er endnu sundere og smager endnu bedre, for der er meget mere smag i. Især på prep, når man kun får 10 gram på træningsdag, og det er det eneste mørk chokolade, man får, så vil man godt lige give det ekstra. Præcis, det er også det. Men jeg ved ikke, om vi skal... Det er jo blevet en lidt blandet snak i dag. Ja, alt godt. Det passer også lige med, at vi har første episode på lige omkring en time. Ja, præcis. Med tissepause. Med tissepause. Det kommer vi nok til at se meget mere af. Ja, det gør vi 100%. Altså, igen, vi vil have meget mere folk ind over os. Prøv at høre, hvad de synes er fedt og ikke er så. Så endelig kom med feedback. Tænker vi får uploadet den på de fleste tjenester. På Spotify. YouTube og jeg ved sgu ikke. Måske den, der hedder podcast. I hvert fald Spotify og YouTube. Ja, på. Det er i hvert fald de to ting, vi mest kører på nok. Præcis. Så igen. Der hedder 2 episoder. Vi filmer den samme dag. 2 episoder om ugen. 2 lidt kortere, så det ikke er en time lang hver. Prøve de der 30-40 minutter. 2 gange 30-40 minutter. Og så må vi jo bare se, hvad I andre synes om det, og give feedback til os. Det vil vi sætte pris på. Ja, præcis. Og det er jo perfekt med de der 40 minutter. En god go-to podcast. Altså, der er ikke noget bedre. Jeg hader at høre musik, når man går. Jeg hellere høre en podcast. Et eller andet grinerne hører. Eller cardio. Kæmpe fan af podcast, to be honest. Ja. Jeg hører virkelig meget podcast. Ja. Når jeg går i køkkenet og laver mad og går ture. Bare en podcast i ørerne. Jeg vil sige sådan, det skal helst være en af de der lidt sjove podcast, når man går ture og sådan noget. Ja. Mad. Fordi du ved, hvis man skal have en af de der lærerige podcast, så kan man godt glemme at høre efter, føler jeg. Og så sådan, det lød meget interessant, hvad sagde han i? Ja, så skal man virkelig sidde specifikt og se det. Og jeg tænker også i fremtiden, at vi vil også prøve at have nogen indover. Så hvis I har nogle idéer til nogen, I gad godt have med indover podcasten, som inden for bodybuilding-verdenen, det vil nok, jeg starter nok med måske nogle danske, men i fremtiden kunne det også være meget fedt at prøve sådan at få nogen fra udlandet. Måske, nu må vi se, hvad fremtiden byder. Nu er vi ligesom første episode, og så er vi ligesom i gang. Ja, så skal vi have det gebrokne engelsk i gang, og også 2. Det gebrokne. Bare det ikke bliver tysk eller et andet. Så
Så går det helt galt. Så skal vi have den oversættelse ved siden af os. Du bor i Jylland, så du burde jo kende tysk, jo. Det er jo lige... Altså, jeg bor jo længere væk, du tænker på, end du gør. Jeg bor i Aalborg, Nordens Paris. Det vil sige, sidst jeg var i Aalborg, der var det fandme... Det er også mange år siden, men der var det altså meget industri. Jamen, det er det ikke mere. Men grunden til, at jeg bor i Aalborg, det er billigere. Sildelæsmedicin eller Sofys. Jeg skal ikke til at give 15.000 for 60 kvadratmeter. Det er sgu billigere heroppe nordpå. Det er federe. Ej, jeg vil gerne flytte til København i fremtiden, for at kunne være oppe i det community og træne i Copenhagen Gym, eller Fitness Lab, eller sådan noget, mand. Det savner man også nogle gange. Men nu skal du så bare lige tænke på, Fitness Lab for København er sådan noget 45 minutter væk. Ja, hvis man så boede lidt sådan i lige imellem. Ja, det er det. Ja, jeg slipper også for offentlig transport. Ja. Jeg ved ikke... Skal vi runde den af? Det var vel egentlig bare det. Så... Begynd at følge os på Instagram også, hvis I hører os og ikke følger os i forvejen. Ja, skal vi lige smide op, hvad vi begge to hedder, så man kan følge? Altså, jeg hedder bare Kalle Hasselbalk, mit navn, så den er rimelig nem. Og mig, der kan vist bare søge på Mads Olesen, eller Mads B. Olesen, så burde jeg også gerne komme op. Præcis, så den er og ja, podcasten er jo mellem sættene. Det er i hvert fald det, vi starter med at gå. Og så prøver vi at opleve frekvens og komme ind på alt muligt grineren i fremtiden. Og så er det jo nok. Og del den gerne, hvis folk har lyst. Jeg gider ikke tække og bede om 5-stjernede reviews. Hvis jeg har lyst til det, så også gør det. Men det kommer sgu ikke være noget til, vi spørger om. Nej. Kom med jeres ærlige feedback på, hvad I synes var fedt, og hvad I gerne vil se i fremtiden. Alt muligt, vi tager imod alt feedback. Jo mere vi får, jo bedre kan vi også gøre det i fremtiden. Det er også at holde øje med vores stories, så vi også kan få nogle spørgsmål ind til os. Ja, kommer helt klart til fremtiden til at tage nogle Q&A's og sådan idéer, emner I gerne vil have op, og hvis I har et andet show, vi skulle dække, eller et andet, nu har der været Arnold, eller der kommer Arnold igen, og der kommer masser af shows nu, så er ligesom i gang. Så ja. Jamen, du må lige runde af. Ja. Så tusind tak, fordi I hørte med på første episode her af Mellemsættende med Kalle og Mads. Og så... Og skud ud, hvis du har lyttet så lang tid. Ja, skud. En lang episode her. Der er ikke mange, der lytter med så længe. Nej, men ellers tusind tak, fordi I hørte med på første episode, og så ses vi i næste episode, som gang kommer i næste uge. Stay tuned, ikke det?